Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad i alverden skal vi bruge det til her og nu? Velkommen til Kunstkalenderen. Det værk, vi kigger på, er nok det mest berømte af Elisabeth Gjerkau Baumanns værker, sammen med Mor Danmark og Havfruerne. Men hvorfor malede hun havfruer? Var hun ven med H.C. Andersen? Meget ledende spørgsmål. Vi kigger på dagens spørgsmål. Hvorfor malede hun havfruer, og var hun ven med H.C. Andersen? Ja, hun var ven med H.C. Andersen, og de havde mødt hinanden i Rom. Og det skriver H.C. Andersen hjem om til Jonas Collin, hans gode ven i København, at han besøgte Gjerkau, der alle anses for den betydeligste af alle de unge billedhuggere i Rom. Han har giftet sig med en udmærket maler inden for Schweiz. Det var hun så ikke lige. De er begge fattige omstændigheder nu, men alle siger, at det i tiden går den glimrende. H.C. Andersen bliver også portrætteret. Det er Elisabeth, der har malet det her fra 1850. Og igen her, hvor H.C. Andersen læser op for en stor del af Elisabeths børn. H.C. Andersen læsende for fru Gjerkaus børn, 1862. Og det skriver hun selv om i Über Land und Meer. Det var jo sådan, at Elisabeth var utrolig kommunikerende og udkom jo både i England, i Danmark og i Tyskland. Her skriver hun om lige præcis det her møde, der var portrætteret. Da min søde lille Louise lå syg af feber, hvem åbnede da sagtedøren? Det var den kære, lange eventyrdigter, som satte sig ved sygesengen, slog de lange ben over kors. Og så var der ellers børnene, der er placeret her. Louise, der er syg, Sofie, Agnete og Harald. Og vi ved, at H.C. Andersen kom ofte og læste digte op, og hvis Elisabeth syntes, det var godt, så grinede hun, og så var den lige i skabet. H.C. Andersen roser også Elisabeth for hendes malerier af havfruerne. Han skriver her et hyldestdigt. Du råder over farvernes pragt, du sjæl har i havfruens øjne lagt. Et blink fra dig selv, fra åndens magt, min tak her i fattige ord er sagt. De forholdt sig jo begge to til havfruer. H.C. Andersen skriver eventyret om en lille havfrue, som udkommer i 1836. Og det er jo en fantastisk rejse med det her eventyr. Det bliver jo til en ballet i 1909 med musik af Fini Henriques. Og den her ballet ser bryggeren af Jacobsen. Og inspireret af de oplevelser, han har med at se balletten, der bestiller han en skulptur, som står færdig i 1913 af Edvard Eriksen. Og det er jo den lille havfrue. Men havfruer var ikke noget nyt i kunstens verden. Hvis vi kigger tilbage i tiden, det her maleri er fra omkring år 1600, der kan vi da se havfruerne i bedste velgående. Her er skildret som rigtige havfruer, og ofte ser vi også deres søstre eller kusiner, sirenerne, der her lokker Odysseus med deres sang. I tiden, i Elisabeths tid, var der stor efterspørgsel på havfruer, og det der minder om. Her er det Böcklin, der jo har malet meget, meget lystfuldt maleri her i 1883. Det her, det er Warszawas byvåben. Så Elisabeth har også kendt til havfruer hjemmefra, for hun kommer jo fra Warszawa. Hun maler indtil flere havfruer. Her er en af dem fra 47, en af de tidlige malet i Rom. Og senere hen maler hun også flere versioner, og en af dem bliver solgt. Det er faktisk H.C. Andersen, der gør Henriette Scavenius opmærksom på, at fru Gjerkau har i disse dage solgt sit smukke maleri Havfruen til Wanda Sartmann for 1200 rigsdaler. Det er godt betalt, synes mig. Og senere hen i 73 maler hun den her, en havfrue med et meget dramatisk landskab. Den bliver udstillet på Charlottenborg i 1877, men faktisk præsenteret internationalt meget før. For Elisabeth er godt klar over, når hun maler på den her måde,
så er det ikke i København, det skal præsenteres først. Hun tager den med til England, hvor der var meget større forståelse for hendes måde at male på. Og det gør hun på et tidspunkt, netop i 73, hvor hun malede det, hvor der er besøg af shahen af Persien. Og her sidder shahen, og her sidder den kommende konge, Edvard den 7. der. Han er altså på besøg i London, og Elisabeth er jo sådan relativt strategisk, nogen vil sige, altså dygtig også til købmandskab, som hun satte over, fordi det kunne være, at shahen var interesseret i sådan en havfrue. Men han gik forbi mig uden at ænse mig. Jeg var vist ikke ung nok til at kunne tildrage mig hans opmærksomhed. Men mig interesserede det overmåde at få denne magthaver at se, under hvis herredømme min svigersøn som militær snart skulle stå. Svigersønnen var Albert Læsø, som var gift med Agnete, Elisabeths datter. Og Albert var, hvad man kan kalde, professionel militærrådgiver og var i 5 år i shahens tjeneste. Elisabeth var måske på bagkanten ikke så ked af, at hun ikke havde fået solgt til shahen, fordi der gik historier om, at shahen på et tidspunkt havde købt en del malerier, som ikke var blevet forsikret, og skibet, som havde malerierne ombord, ja, det sank. Så hun skriver her med et lille glimt i øjet i sine brogede rejsebilleder, at jeg var derfor ganske tilfreds med min mangel på resultater angående havfruen, der ellers sandsynligvis var sluppet bort i sit rette element på havets bund. H.C. Andersen skriver i sin dagbog i 67, at han er på besøg hos familien Jerichow. De danser om juletræet, det er altså juleaften, det giver mening. Og han får af fru Jerichow en lampeskærm, hvorpå hun havde tegnet den lille havfrue, den uartige dreng og Ole Lukøje. Det vidner om et venskab mellem H.C. Andersen og Elisabeth. De havde nogle fælles interesser, for der er jo altid noget. Der er jo aldrig ingenting.